Velkommen til Metallica er kommet til Fortnite, og der kommer sindssygt meget nyt, vi skal ind og tjekke ud af. Metallica mini battle pass med gratis ting, man kan låse op for. Jeg får en ny Mythic Guitar, som sender op i luften som lyn. Nyt grabbelum, som man kan skyde afsted og hænge fast til biler. Herudover så har Nick A. Ferdy fået et sindssygt fedt icon skin i Fortnite. Og ikke nok med det, er der mange flettinger, Fortnite har lavet, du ikke må gå glip af, så husk at smide i hele videoen. Find dit helt eget sindssygt fedt GoldenJ merch, plakat, taske, t-shirt og meget mere på GoldenJ.dk. Hvis du starter herude i Fortnite Lobbyen i Fortnite Festival, så hvis du går op til toppen til Festival Pass, så kan du se det her, man kan låse op for de gratis ting. Alle de grå ting, det man kan låse op for gratis. Og dem nedover, der skal man så give 1800 V-Bucks. Men hvis du så går tilbage igen, og så lige vælger Battle Royale, så går op til shoppen heroppe, så der så kommer det her helt nye icon skin med Nick A. Ferdy. Altså, jeg har med her, som vi kan se. Man får hans emote, man kan få hans pickaxe, hans backbling. Det tænker jeg da lige, vi skal have, fordi det er altså et ret fedt skin. Og når man pickaxe nogen med ja, hans pickaxe der, siger den amazing. Og det er altså ret grineren fundet på. Og en spækbling der, så siger den never back down. Og når man så kommer under 50 liv, mener der, så siger den never what. Så jeg skifter den, og så siger den jeg never give up. Det er altså en ret fed backbling, så man skal altså aldrig give op. Og det her er altså hans emotes, den kan I lige se her. Den er altså ret cool. Så kommer lige så en jeg krone ned. Jeg tænker lige at købe skinnet. Men inden jeg køber det, skal jeg lige skrive min supporter creator kode, for jeg kan se, den står der altså ikke hernede. Så hvis jeg trykker der og reklamer for min kode, mange tak til alle, der bruger den. Det vil jeg sætte et enormt stor pris på. Så det er bare at skrive GoldenJ, search og bum. Sådan der, så går vi tilbage igen, så det er altså, ja, min kode står nede, så kommer vi herind, så siger vi køb, så skal altså, ja, det her skin på, så vi kan få et win med det. Og længere nede i item shoppen, der er der altså også, ja, Metallica ting, også de andre icon skins, men hernede der er der endnu mere Metallica, hvis det er de skins, man har lyst til. Og også længere nede her, så der er der altså ja, en hel masse, man kan købe. Men lad os lige bare komme ind i spillet, fordi der er så meget, vi skal snakke om. Og jeg tænker bare at hoppe med det samme, så yeet. Så lander vi altså, ja, helt dernede. Det er et meget godt sted, der er sindssygt meget shield. Og så skal jeg tage rundt og fundet de, ja, nye ting. Så er der andre indgange, som Fortnite, de har lavet som, ja, også de skal fortælle om. Der er også steder på kortet, som er lavet ja, en lille smule om. Det skal jeg også ind og vise jer. Det er altså det her sted hernede. Hvad ligger der på toppen der? Lad os se. Der ligger en combat. Den stopper vi. Så har vi da en shotgun. Og hvad har vi hernede? Lad os tjekke det ud. Der var en pistol og en medkit. Der kan vi også lige snuppe. Der skulle være en til test hernede. Det kan godt være det den der. Ja, vault. Mini vault. Super. Der var lige 131 guld. Og skud, det kan vi også godt bruge. Der var lidt af værd der. SMG, ja tak. Og så herom bagved. Der er altså de her ja, kaktusser her. De giver 30 shield. De kommer altså igen, når man slår dem. Så allerede nu, der har jeg fuld shield. Det gør jeg ret hurtigt, uden at jeg bruger noget selv. Så lige få farmet nogle mats. En til kiste, der gemmer sig. Der var big shield. Det kan vi tage med. Så tror jeg, vi dropper den der. Nu der har vi den der guitar der. Det er sindssygt nok. Hvis faktisk ikke den var hernede med den. Lad mig bare se. Så lad os lige prøve at tage den. Den ser altså ja, sådan der ud. Som vi kan se der. Det er right the lighting. Så hvis vi tager den, så jeg trykker. Som der bare sendt op i luften med lynene her, hvilket er så fedt lavet. Så det tredje, der dykker ned. Det var tæt på, at jeg kunne ramme derovre. Det var lige før. Ramt hårdt. Og så en til på vej. Jeg sidder lige herinde. Den sidder meget godt. Lækkert. Så tager vi lige en gatekeeper. Jeg skal også have fodtrin tæt på. Og vi skal også prøve at have pickaxe'en med. Ja, den her pickaxe her. Vi får poppet big shieldet. Det er fodtrin, de nærmer sig. Du der. Og lad os prøve pickaxe. Kom så. Og så en amazing. Det er så ret cool lavet, og de der fester skal vi også have med. Men jeg mangler stadig at finde der grapplevum der, hvor man kan gribe sig fast til biler. Og zup! I 30 shield. Så lad os prøve at tage den til bossen herovre. Ham der har den der med uendelig nitro. Den er så sindssyg. Og noget andet foran, der har gjort det, at de har fjernet boogie bombs. De var ellers sindssygt gode og meget sjovt spil med. Men de er faktisk også en anelse overpowered. Så en ret god. Der er fodtrin. Ja, det er en NPC. Det er en spiller. Og 62. Opa. Skal I lade en gang. Sådan der. Rigtig til skud. Nice. Det var endnu et kæld. Og du har ikke siddet. Jeg tror faktisk, vi tager Aminis med i stedet for. Og hvor har vi bossen henne? Du står jo lige derovre. Så bare snor rundt. Du er ved at danse, eller hvad? Du kunne da godt se sådan ud. Men heldigvis har du ikke så meget liv. Det er perfekt her. Vi spray en sidste gang. Kom så. Okay, super. Der kom en NPC bag mig. Jeg skal også lige ud. Der var en til. Altså bare aggressiv. Så tager vi den her Mythic Combat. Så tager vi de her handsker. Så tager medaljen. Så tager vi den der med. Og vi ser, der kommer en. Hvad ved du? Og så? Nu er du ramt hårdt. Jeg går altså bare herop. Der kan du ikke nå mig. Lige dernede. Ramt for 105. Du er så færdig nu. Jeg har set dig. Du prikkede igen. Hvor løber du hen? Du er hernede. Har du taget en bil? Er der værd med det? Jeg kommer altså efter dig. Ind i den her. Og skru hen. Så bruger vi lyn, fordi det har vi også. Så er det bare op i luften. Videre efter dig. Og en gang. Og så er det ned her. Og kan ramme. Du er tæt på. Altså, nu er en kamp det her. Det er virkelig en, der prøver at flygte. Du crackede igen. Hvad så snit? Altså, derovre nu. Vi tager den her en gang.
Den er altså sindssygt god at bruge. Så har vi... Her kan vi godt lande. Spar ned. Så kører du den der vej der. Altså, hvor skal du hen, makker? Det ved du måske ikke selv. Åh, yeah. Du kører videre. Så tager vi gitaren en til gang. Og oh, please, så gør du det her. Hvorfor kører du ikke den der vej ned? Det skulle du have gjort. Au. Men den der, den sad altså sindssygt godt. Så skal jeg passe en lille smule på. Nu kommer hunden tilbage igen. Hvad så? Ej, du må også flukke nu. Den er ikke så god, hvis jeg bliver ramt nu. Den rammer også en lille smule igennem. Ej, så dør jeg. Jeg bliver ramt af hendes. Jeg er boom-bold. Lad os hoppe ind i et nyt spil, så kan vise jer det nye sted på kortet, som foran de har ændret. Her er jo en spiller dernede. Han er her på taget. Ramt. Det var bare lige to skud. Nice. Lad os lige få fundet det der. Jeg grabber dem der. Og der har jeg faktisk de der EMP-granater i stedet for Boogie Bombs. I forhånden, de fjerner jo Boogie Bombs, som sagt. Og så er de tilføjet de der EMP-granater. Så hvis jeg tager dem, og så man kaster dem for eksempel på biler, så kan man altså ikke bruge dem i, jeg mener det, 15 sekunder. Så kan man altså, jeg slet ikke køre dem. Altså, de nye granater er kommet i stedet for Boogie Bomb. Lad os tage bilen, så skal jeg altså vise et sted, som forhånden, de har lavet om. Og ind i den der, så er vi off-road tires. Så tager vi en machine gun. Og så er det bare hen til afstedet. Og så lige kører ind i den her, så vi får Nitro. Super. Det er faktisk hernede, som jeg får, når de har ændret. Fordi hvis vi kigger på den her sø her, så er der altså mindre vand nu. Altså ved at jeg tør ud. Og så er der et skib, der lige stikker op der. Og jeg ved ikke, hvad der skal for en bil. Den er totalt shaky tilstand. Men det er altså noget at gøre med Pirates of Caribbean, der snart kommer til Fortnite. Der var mange siltønder. Og så er der noget andet, som er på kortet, som jeg teaser til den næste sæson. Altså sæson 4. Hvilket også er ret spændende. Så hvis jeg fortsætter den her vej her. Så heroppe, der står der, at den der antenne, som I kan se. Og sidst man så den, det var tilbage i chapter 2 sæson 4. Hvor det var Marvel-tema. Sådan en superhelte-tema. Man kan altså ikke ødelægge den. Den er helt stabil. Og det er fordi, den næste sæson, det bliver altså også en Marvel-tema. Sådan superhelte-agtigt. Det er spændende, det er. Jeg satte den der. Hvad det helt præcis, det skal være, det ved jeg ikke. Hvad er det næste nye sted, det kommer til at være derinde i sæson 4? Det finder vi først ud af til august, når ny sæson kommer. Der er altså noget tid til nu. Så ind i bilen. Og så lad os lige prøve at køre ind til The Great Glass måske. Hvor ikke vi kan finde det nye våben der. Og så kan vi lige tjekke, om vi kan tage de her EMP-granater. Og så kaste dem på de der vending machines. Får vi så stadig guld? Det gør man. Så hvis vi mangler guld, så er det altså en god måde at gøre det der. Er der 150 i hver bunk? Det tror jeg, der er. Fodtrin. Du kan være herude. Kom så her. Du skal ikke løbe. Jeg har set dig. Får du altså ikke lov til. Havde du den nye våben, det havde du ikke med den. Har de der handsker der, kunne vi da godt tage med. Så har du en cola. Hvis du havde haft to, så havde taget dem. Men så tørstig var du heller ikke. Kunne du have skudt den her vej her? Så er det bare ved luften. Med lynet. Hvor bliver der så skudt henne? Det kan jeg ikke rigtig se. Tror det er herovre et sted. Så er det fremme med handskerne. Jeg ser det nu. Frem med den der. Nice. Så tager vi handskerne en til gang. Det var lige to hurtige kills. Du har faktisk en cola. Så tager vi den med. Så lad os lige tage hen til den anden cola, der var hernede. Så vi kan holde mere healing. Den ligger lige der, fordi det giver altså 75 shield. Og så giver de 10 HP. Så det smart er, at de tager ikke så lang tid på. Og så kan man bare løbe rundt imens. Det kan gøre dem rigtig gode. De havde altså heller ikke det nye våben. At jeg grabbede ting. Lad os stoppe til tårnet heroppe. Så vi kan se de næste zoner. Det kunne være meget fedt. Vi går rundt i der. Skal de bare lasers? Det var en. Det var to. Så den sidste. Det er bossen her, der har kortet. Og det er altså fristen at tage flowbam med, fordi der er så godt i fights, men jeg tror, vi beholder colaen. Og lige for at se, hvad det kan. Der er en ny. Der er der grabbelbom der. Lad os lige tage kortet ind. Sådan der. Så her der har vi det der nye bom, som vi snakker om. Den der grabbelene. Så hvis vi tager den, så skal vi så finde en, der kommer og kører der, fordi så kan vi gribe fat til deres bil. Så tror jeg bare, vi dropper handskerne. Så har vi den her med i stedet for. Hvis jeg prøver at sætte sådan her tre væg her, så kan vi lige se, hvor meget skade det gør til de forskellige væg. Så hvis vi starter med tre herover. Det er one shot. Ja, så tager vi sten her. Okay, det er 200 skade. Så nu har han 100 tilbage. Den skal så bruge to skud. Og så har vi metal, den er snart bygget færdig. Den burde så skulle have tre skud. Lad os se en gang. En, to. Det passer også. Og så er det tredje skud. Så er den helt væk. Jeg ved, hvor meget damage den egentlig gør, hvis man så rammer en spiller med den. Må du gøre sådan rimelig ondt, tænker jeg. Der er Loot Island. Den skal vi så meget hen til, fordi altså faktisk et af de steder, der jeg lavede allermest om. Så der skal vi bare helt med det samme. Så er det bare at dykke ned. Så lige løb det sidste. Så allerede nu, hvis I kigger på minimappet, der kan I også se anderledes ud. Og der er faktisk en rift, vi kan tage. Så en riften. Der er den anden, der også gjorde. Det bliver altså to hop nu. Det bliver spændende der. Det er så ret meget stavet. Jeg har set dig. Men lige dernede. Ham for 100. Okay, den gør altså meget god skade. Au. Okay, det var nemt nok det der. Du gik bare nok på de der handsker der. Det var altså ikke det smarteste at gøre. Så har vi din flowberry. Prøv at se. Så er det en kæmpe scene, der er dernede. Og så er der altså Metallica, der står rundt om med sådan nogle figurer der. Og lige tager cola med igen. Og så får overtage stedet. Så skal man altså emote. Så går det hurtigere. Så hvis vi lige sætter os her, så er vi endnu hurtigere til at overtage stedet. Det er så fedt lavet. Og faktisk også noget ned under, jeg også skal vise jer. Sådan der.
Lad os se, hvad får vi. Har vi altså... Ja, Boom Bolt. Den er rimelig god med den. Nu har vi altså den her, den er helt ny. Så der er en guitar, får man selvfølgelig også. Men hvis vi så prøver at løbe nedunder her, så kan vi lige herover. Så kan vi opgradere vores våben. Det vil jeg meget gerne. Så er der drum mag på. Så har den 5 skud i stedet for 3. Så videre rundt hernede. Så er der så en grotte, man kan løbe ind i. Og der er der altså en Metallica ting inde. Okay, nice. Nede på, der kun er 5 andre tilbage. Den der Mythic. Super. Vi har noget rimelig vildt loadout nu. Nogen, der har fighter herover. Yay. Så er det bare ved luften. Hvor var det henne? Det er derop. Nice. Frem. Jeg fik dig. Og så blev jeg sat op i lynet. Det var så mærkeligt, det der med den. Jeg tager det. Og zip. Er der en til der? Hvad vil du? Jeg har set dig. Du er sindssygt lidt. Det var den sidste person. What? Det var en underlig slutning, men lad mig bare se. Det var altså den kæmpe opdatering. Så kom ned i kommentarfeltet, hvad du synes om den. Og jeg vil bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.